starte op. Kender I det, når man skærer sig på en appelsin? Eller er det bare meget, der er helt fucked? Det kan det være. Nå. Den kører ikke fremmed. Hvad? Den er fremmed. Gav dyrene i zoologisk have, de må have nedtur på. For hver dag, så kommer der sådan en lille flok snotteunger med snot i vandene og siger: Se! Det er tissemyre! Jeg var engang til fest. Jeg står der, jeg havde drukket lidt og lidt noget andet der, ikke? Så står jeg over i hjørnet og holder mig for mig selv. Kommer der en pige over til mig med briller på. Så går hun og står og danser op ad mig, og jeg kigger på hende, som om hun er helt blæst oven i hjernen, ikke? Så siger jeg til hende: kan du ikke godt gå væk? Så spørger man selvfølgelig, hvorfor? Hvorfor det? Det er fordi du er en brille. Og lige det, jeg har sagt det, så er det der, man står og tænker: nå ja. Hvorfor kan de små nærebørn i Afrika ikke lide kims? Fordi de ikke er kartoffel. Fordi de er sultne for sjov. Jeg har boet på noget, der hedder Aktiv Weekend for sådan nogle halvkriminelle eksmorder og junkier og sådan nogle store brød alle sammen i hvert fald, ikke? Nå, så stod vi der, vi skulle ud og dykke, så skulle jeg jo klæde op, ikke? Så kommer der en dreng her til mig, som jeg ikke kender. Dybt alvorligt, kigger han mig lige i øjnene. Pumper du? Nej. Det var sgu meget sjovt. Ja. Hvor er det nederen lige griner, mand? Det får ikke griner, så. Du gider ikke optage det for kameraet skyld, altså. Jeg var rimelig voldelig, da jeg gik i børnehave. Har jeg fået at vide. I hvert fald, da jeg gik i børnehave, så var der ikke, der kastede sand i hovedet på mig, mens jeg havde et boldtræ i vognen. 10 minutter efter blev min mor ringet op. Og kan jeg vide, hvor jeg kaldte det må vide. Hej Leila! Din søn har lige smasket boldtræ i skallen på en baby. Altså, jeg er en iskold grønlænder, ikke? Men altså, der er tidspunkter, hvor jeg er mere iskold. Og så er det... Jeg må ud og stikke af sammen med nogen herfra og sådan noget fint nok. Men de har så glemt at tage varmt tøj med. Så er iskold grønlænder, som jeg er, så låner jeg selvfølgelig min jakke ud. Det er fint nok, det var ikke koldt og sådan noget. Men en halv time efter, så begyndte min næsko at producere istopper. Så var jeg sgu en iskold grønlænder. Og nogle gange, når ting er svære at snakke om, så bruger vi musikken til at formulere os. Så sidder jeg der med en meget sød pige, og det er meget godt ud, sådan noget. Så sætter hun den der på med Adele, I can't make you love me. Og så er det der, jeg sidder med den hårdeste stådreng på og tænker, jo, det kan du godt. Men altså, jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, at jeg plejer at tage min jakke på, ikke? Men det er jo fordi sådan en stor fætter som mig ikke flasher muskler til alle sammen. Jeg drømte på et tidspunkt, at jeg havde reddet Amalie fra Paradise for at drukne. Og så siger hun til mig helt eventyrligt, nu vil jeg opfylde 3 ønsker. Og så tænkte jeg har kun 1 ønske, som jeg gerne vil have opfyldt 3 gange. Så lige da jeg tænkte det i drømmen, så tænkte jeg, fuck, hvornår er det, jeg vågner? Fordi jeg er ikke så glad for at få mig arbejde. Kender I det, da man var, det er mest til drenge, da man var lille, så skulle man altid med mor på dametoilettet. Og hvis man skulle skide helt afsindligt, så glemmer man jo alt, om man skulle låse døren eller sådan noget. Nå, fair nok. Så sætter man sig der på toilettet, og begynder med at lave den længste lange liv, du nogensinde kunne have drømt om, og så går døren op. Og så er det det, du sidder og tænker, ja, der var et eller andet, jeg havde glemt. Jeg var engang til noget fest med en tidligere kæreste. Og så det var fint nok og sådan noget. Vi fik brændt noget gummi af og sådan noget. Men så bagefter så kommer en af mine veninder hen til mig og siger,
Mark, gider du ikke godt at lære at rydde op efter dig selv, så Det min var morfar jeg ikke, så min mor og far ikke skal finde en kondom i en skål? Og så tænkte jeg, jo, men det bliver da godt. Det er derfor, jeg er single nu. Hvorfor blev julemanden fyret for sit arbejde? Og hvis ikke pædofil. Nej, det er fordi, han gik i kage med en sæk. To nære, de kommer hen til en pølsevogn og beder om 2 ristede. Ja, det kan jeg godt se, svarer manden. Men hvad skal I have? Hvad kalder man en hund uden ben? Brian. Ikke noget, for det kommer alligevel aldrig, når du kalder på den. Hvor kom den lige fra? Ja, for min mund. Altså, sidst jeg var nede og skulle købe kondomer der, ikke? Så spørger manden mig i kassen, skal du have en pose med? Så står jeg der og tænker lidt. Og det er situationen lidt, ikke? Hvis I forstår, så siger hun, nej, så kræmmer hun sgu heller ikke. Når kvinder skal trøste i natten, det er altid sådan noget. Men altså, mænd, det er jo sådan noget. Hold fanden højt, eller begraver den på 3. bil sandkasse. Ja.